Hej, mit navn er Lene Vind. Jeg vil gerne præsentere mig selv med den her lille video. Jeg har firmaet Lene Vind Kommunikation, og for mig er formålet med at være selvstændig, at jeg kan arbejde på kryds og tværs inden for journalistik og kommunikation med nye udfordringer og mennesker. Til daglig arbejder jeg i et kontorfællesskab på Kronborg Slot i Helsingør, sammen med andre freelancere fra den kreative branche. Vi kommer hver med vores faglighed, og jeg sætter stor pris på det samarbejde, som opstår, og det faglige input, vi giver hinanden. Jeg leder efter den gode historie til magasiner og fagblade. Jeg hjælper virksomheder med at nå et mål og skabe en effekt. Sammen finder vi virksomhedens gode historie og vælger hvor og hvorledes den bedst kan gavne forretningen. Journalistik er mit håndværk, og mine redskaber er research, interview, analyse, ord og billeder. Jeg skriver layouter, fotograferer og laver video til web. Jeg tænker i billeder, derfor er mine tekster ofte visuelle og let forståelige. Formidling via billeder har jeg arbejdet med i mange år, og det falder mig meget naturligt at samle på smukke billeder med fortællinger i, som jeg gør, når jeg optager video. For det mest lykkes det, andre gange bliver det ved eksperimentet, som denne håndholdte cykeltur på en solrig forårsdag. Den endte i computerens papirkurve. Måske kan jeg hjælpe dig, så tøv ikke mere at kontakte mig. Og hvis du synes, min video er god, så vis den gerne til andre. Tak.